Vi fra Tjørnegårdsskolen er rigtig glade for at være med i det her projekt, Gymnastik og Fællesskab for Alle. Projektet giver både store og små mulighed for at komme ud og prøve sig selv af på nye anderledes måder. Vi er rigtig glade for det samarbejde, vi har fået op at køre med SIF, og vi ser frem til det fremtidige samarbejde.